Jens, tillykke med sejren. En hård og nok ikke så pæn kamp, men hvordan oplever I den ude på bænken? Ja, det er rigtigt. Den er ikke så pæn. Der er meget på spil for begge hold. Altså, vi har brug for en sejr. Tabellen og hele mentalt gør, at vi har virkelig brug for en sejr. Og OB ser jo omvendt chancen her til at tage den tredje plads, de går efter. Så det tror jeg, man kunne se i kampen, at der var meget på spil. Hvis man kigger lidt på de tidligere kampe, I har spillet her de sidste par uger, så synes jeg, at I dag, der kæmper I lidt mere for hinanden, end I måske har gjort mod Sunds de sidste par gange. Vil du give mig ret af det? Jeg synes faktisk, at vores indstilling har været fornuftig. Til gengæld har vi lavet så tilpas mange personlige fejl i de her kampe mod Sunds, at det simpelthen har påvirket os alt for meget psykisk. Og det kan måske godt se ud som om, så at folk de har slået lidt op i banen i forhold til indstilling, men det er faktisk ikke været det, synes jeg. Det er været de store fejl, som har kostet. I virker utroligt tændt fra kampen start i første periode. Men da I kommer ind til anden periode, der virker det som om, at OB faktisk har overtaget, indtil I faktisk får scoret måske en lille smule heldig, og det samme gentager sig faktisk lidt i tredje periode. Er det noget af det mentale overskud, I har arbejdet på til jeres teambuilding-lejr, eller? Det er jo nok en del af det, kan man sige, men grunden til, at OB kommer tilbage, tror jeg rent faktisk ligger mere på det taktiske plan. OB får lidt held med at positionere deres forwards lidt rundt på en anden måde, blandt deres scoring i anden periode er et meget, meget godt eksempel på det, hvor de får placeret Andreas Glad meget tæt på vores mål, og så udnytter en tværpasning. Den havde vi lidt svært ved at få indstillet os på, det tog lidt tid. Så det, jeg tror, det var største årsag til, at OB de kom ind i kampen. I skifter målmanden cirka halvvejs i kampen. Hvad skyldes det? Morten Svane har været syg hele ugen. Jamen, vi var faktisk lige ved at lade ham stå over, da han fik næseblod. Jeg tror, hans slimhinder er helt slidt op her. Så der var simpelthen ikke flere kræfter i Morten, selvom han har stået en stor kamp. Og så er det jo dejligt, at vi har en dygtig målmand at sætte ind i Kasper Tejlgaard. Nu vandt I som sagt 3-5 i dag. Er kampen om tredjepladsen helt åben igen nu? Jamen, det synes jeg, den har været meget, meget længe. For vores vedkommende, altså pointmæssigt har vi klart underpræsteret det her efterår. Det er slet ikke nogen tvivl om. Men jeg synes stadigvæk, når vi rammer vores topniveau, så er vi et hold, der skal være med, hvor det er rigtig sjovt. Og så spiller vi også op mod Bulldogs og mod Brønderslev. Det viser kampen der. Vi har simpelthen bare lavet for mange fejl, og hvis vi får fjernet dem i dag, får minimeret det rimelig godt. Hvis vi får fjernet dem, så spiller vi med, hvor det er sjovt, og så er tredjepladsen også i spil. Helt sikkert. Som du siger, nu kigger vi lidt fremad mod slutspillet. Der har været lidt rygte om, at I måske fik tilgang, og nogen måske ikke fik tilgang. Er det noget, I arbejder på, eller satser I på, at holdet er stærkt nok, som det er nu til slutspillet? Som udgangspunkt satser vi på, at holdet er stærkt nok, og det er dem her, vi spiller med. Altså, vi har haft lidt dialog med et par spillere, men umiddelbart er der ikke noget, der tyder på, at vi skal forstærkes. Der er 1-2 spillere, jeg stadigvæk taler lidt med, men jeg tror ikke, det er noget, man skal regne med at gøre i orden. Der er for mange omstændigheder, som vi skal falde på plads. Og grundlæggende så er vi jo vi er meget glade for den trup, vi har i øjeblikket. Vi har mange unge, der skal spilles ind. Og den plan, vi har, også med ansættelsen i Jens Haubert, det handler mere om lige et halvt år. Det skal virke på lang sigt, det vi laver. Hvis vi lige vender tilbage til kampen i dag, hvem har du som kampspiller? Jeg må indrømme, jeg har bare svært ved at sige det, fordi jeg var dybt fokuseret på coachingen. Jeg mener, jeg er faktisk langt på den. Jamen, tak og tillykke med sejren. Mange tak.